Vend om. Det er os igen. Igen. Vi kommer aldrig af med os. Bortset fra, at vi mangler en af vores venner. En af de... Det var faktisk... Jeg kan ikke klikke her. Det var faktisk meningen, at det kun var mig og ham. Men så kom en af vores venner. Og så blev vi... Ja. Et team, et hold, alt det der. Han har godt nok lige Sæbyen ud, så... Han kunne ikke lige være. Han kunne ikke være til vores 100-visnings special. Og jeg synes, det er stort i forhold til, at vi har nået det på en dag. Ja, der er ikke gået en hel dag. Der er ikke engang gået en hel dag. Det synes jeg bare generelt er stort. Så hvis det nu er, at... Hvordan skal man lede? Hvad skal vi sige? Delekreret. Ost. Hey, der skal ikke ost. Jeg kan godt lide... Nej, ikke ost. Det er ikke så godt. Nå. Men jeg vil bare sige, at... Ja. Hvis vi får os op på 150, så giver vi hinanden sådan en lussing. Og vi er rigtig glade. Vi er også bare generelt glade for at komme over 100 visninger. Ja, der er dog ikke nogen, der har subscribet til os endnu. Det er sådan... der er ingen, der har subscribet. Det er ikke fordi, jeg vil have det. Men fordi det undrer mig lidt, at der kommer så mange visninger, men ingen subscribe. Det er måske... Det må vi finde ud af. Eller I kan også lave en stemning. Den vil have os til at danse. Like, hvis I vil have mig til at danse. Og skriv en kommentar, hvis I vil have ham til at danse. Nej. Tag ham, han går til hiphop. Det gør jeg faktisk. Nej, sådan er det ikke. Skriv. Jeg har det. Skriv M, hvis I vil have han skal danse. Skriv P, hvis I vil have jeg skal danse. Eller og like, hvis I vil have, at vi begge to skal danse. Ja, det er sådan set det. Og vores 100 special, der vil faktisk tale med os om os selv. Vi ser også lidt fyld på. Okay. Og den der den første, der skriver en kommentar, laver vi en speciel video til. Skriv helst M. Skriv M. Til alle pigerne derude. Alle pigerne? Ja. Nej, jeg vil ikke. Ser jeg fandme ikke. Det kan Sofie ikke lide. Hold nu kæft. Nej, tag nu. Det siges, at man har en kæreste i hver by. Jamen, hun kommer hjem på næste fredag. Hun er ikke endnu. No. Okay, og bare fordi du er single lige nu. Og hvis I skriver M2 og P2, så er det hvem af os, der er pænest. M2! Nej, det bliver først til vores 200 sub special. Fordi så er vi alle medlemmer med. Gør det alligevel. Han har et scary face om aftenen, damer. Hold jer væk. Nej, den vælter. Jeg bider i dig. Vi er bare generelt OP. Hvad gør du, hvis jeg vælter dig? Hvis du vælter mig, så smadrer du kameraet, så kan vi godt tage mere. Nej. Det går ikke i stykker. Ja, det er kreeret. Det er kreeret, mand. Nu vælter vi. Okay, 3, 2, 1. Lad være at vælte den. Min ryg. Ja, okay, vi skal tale om os. Vil du ryg, din dør, nu smadrer jeg. Min fod. Nu sparker mig ud. Mit dør. Nu sparker mig ud. Nu snakker det kamera der. Nej. YouTube vil se det hele. Det er vores 100 subscribers for helvede. Det kan du kraft. Og så smadrer. Er du færdig? Hvad så? Nej. Nej, vi er faktisk... Ja. Er der noget mere, vi skal sige? M og M2. Vil du godt have, at de skal se dig danse bare med? Hvad vil jeg P og M2. Jeg går til hiphop. Ja.
Hvorfor laver jeg kattelyd? De laver der. See you later. Bitches. Ej, ikke bitches. See you later, alligator.